har sat deres spring på distancen fra Ringsted til Frederiksberg i dag. I 147 km, hvor vi fortsat mangler at køre. Hvad var det, du fik 7 gange 6 til? 42. Det er tæt på at være vanvittigt. Ja, det er tæt på at være vanvittigt. Du skal lige have først. Og her kommer de så. Og kvartetten er altså stadigvæk samlet. Og de holder en lille forspring, som ret stort kan man sige, at feltet kan indkøre 1 minut per 10 km. Vi ved det ikke. Vi ved kun, at nu runder de svinger der ved Valvis Allé. Lad han mig på vej op ad Frederiksberg Allé. Dette fantastiske skue, dette store felt, det er Danmarks største sportsbegivenhed. Og hvis sportsspillerne er der snakker med mig, jeg kan gøre noget med det. Ja, så det gør i hvert fald. Jo, tak for de her korte veje. Ja, stadigvæk. Så vi skal altså lige se, at der er angreb her. Det